I lørdags var der Bolettes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikrer sig en gave, for som hun har ønsket sig i år, med dejlig chokolade og kager til. I lørdags var der ej, man, det er dårligt. I lørdags var der Bolettes. Ej, mand. Han er sgu også med. I lørdags var der Bolettes fødselsdag. Nick? For satan. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Ring efter. Ring 112 for helvede. Skynd jer! I dag er det Bolettes. Åh, for helvede, Nick. Du er sgu da klam. Du lugter.